Her er Frederik. Han er en håndværker med styr på hygiejnen, når han arbejder på vandværket. Hvorfor skal du som håndværker have fokus på hygiejnen? Drikkevand er en af de vigtigste fødevarer, og vi kan ikke klare os uden rent vand. Men desværre kan drikkevand let blive forurenet på vandværket eller ude på ledningsnettet, hvis vi ikke passer på. Derfor er hygiejnen ekstremt vigtig, fordi det i sidste ende handler om din og alle andres sundhed. Derfor. Se her, hvad du skal være særlig opmærksom på, når du arbejder på et vandværk. Personlig hygiejne. Tag rent arbejdstøj på, som du kun bruger, når du arbejder med drikkevand. Brug overtræksfodtøj, når du færdes indendørs på vandværket. Vask eller desinficer hænder før og under arbejdet på vandværket. Brug engangshandsker, hvis du har hudproblemer eller sår på hænderne. Vask eller desinficer altid hænder efter toiletbesøg. Hygiejnekrav til arbejdsredskaber. Servicebilen skal altid være ren og ryddelig. Værktøjet skal være rent og må kun bruges til arbejde på vandværket. Værktøjet må ikke ligge og flyde, men skal efter rengøring og desinficering opbevares i f.eks. en spand. Hygiejnekrav til materialer. Brug kun silikone eller andet, som er godkendt til langtidskontakt med levnedsmidler. Materialer skal opbevares i den originale emballage lige ind til montage. Hygiejnezoner. Vær opmærksom på vandværkets hygiejnezoner og de regler, der gælder der. Vær ekstra opmærksom ved arbejde i røde hygiejnezoner. Se mere om hygiejneregler på danskevv.dk. Det er dit ansvar,